Hallo? Hallo? Hej. Hvad så? Det er ikke så meget. Skal du ned og drikke i aften? Sammen med mig og nogle af de andre, synes jeg. Ej, det vil være mega fedt. Det vil jeg helt vildt gerne. Men jeg tror lige, jeg skal spørge min mor først. Okay, super. Ringer du bare bagefter? Ja, selvfølgelig. Ses, hej. Hej. Mor? Ja. Må jeg ikke spørge noget? Jo. Det er lidt Line. Hun har spurgt mig, om jeg må komme over til hende med nogle andre veninder og drikke lidt. Ja, men kom, det har vi snakket om. Jeg vil ikke have, at du drikker. Din hjerne er ikke udviklet nok til det. Altså, Ja, det synes jeg, jeg er klar. Ja, men det vil jeg ikke have. Jeg vil simpelthen ikke have det. Du bliver hjemme. Hej. Jeg må ikke. Seriøst. Ja, Du er aldrig noget, der laver noget, du kan glemme alting. jeg ved det godt. Du er så pissekedelig, altså. Mor? Ja. Må jeg ikke spørge noget? Jo. Det er Line, hun har spurgt mig, om jeg ikke må komme over til hende og drikke. Jeg vil ikke have, at du drikker, men du kan godt tage over til. Må jeg så få noget penge til noget slik? Hyppigt. Okay, der ligger en 100 sædler på. Okay, fedt. Tak. Jeg har fået penge til slik. Hvor mange penge til slik? 100. Hvad skal vi købe? Det er ikke noget vodka baby. Det er jo... Mor, må jeg ikke spørge noget? Det er det Line, hun har spurgt mig, om jeg ikke må høre du efter. Må jeg... Hun har spurgt mig, om jeg ikke må komme over til hende i aften og drikke. Jo, det gør du bare. Okay, fedt. Tak. Jeg skal drikke cigaret. Har du taget noget med? Jeg tænkte, jeg ville tage noget med mig. Jeg vil have alle klubbens damer med. Og jeg vil se dig stå sexy, kan lide den så. 6 liter, jeg dem ved vi på. De kan godt, folk kommer fra London til Hongkong. Og jeg er kommet for at lave dig. Jeg er så cool, der er mand på snæv. Og jeg holder med nogle dage. Kan du ryste fra? Morgen. Ja. Jeg kan godt spørge dig noget. Det er det Line har spurgt mig, om jeg må komme over til hende og hygge drikke. Det må du gerne, men kun øl, ikke? Og så måske ikke noget spiritus, vel? Okay, det skal nok. Og du skal være hjemme kl. 11, okay? Men det var lidt senere. 12. Okay, det er en aftale. Ja. Godt. Hej. Så. Skal du på jagt? Ja. Jeg er ikke helt klar endnu. Og det bliver virkelig hyggeligt. Det bliver så hyggeligt. Ja. Amalie, hun kommer også. Okay. Og
Sofie og Bert. Hvad med Amanda? Kommer hun? Det ved jeg ved ikke, om hun skulle til en fødselsdag, men jeg ved ikke helt, men jeg tror, hun kommer. Skal jeg til den? Ja, ja. Den er fint. Så tror jeg faktisk, vi er klar. Ja, så bliver det hyggeligt.